Start YouTube. Hej så YouTube. Spiller vi lige noget, eller vi er sådan inde på Hypixel. Vi spiller noget TNT. Vi skal se at spille TNT Run. Adam, hvor er du? Hvor skal vi spille? Hvad skal vi spille? TNT Run. Ah, det er det. TNT Run. Er du? Adam, hvor er du? Ja, jeg er inde i arenaen. Hvad for en gik du ind i? Den der første? Ja, den vi joinede før. Jeg er inde der. Så venter vi. Vi laver lige et underhold imens. Adam, fortæl nogen. Hvordan ser det ud? Det ser fucking grin ud. Adam, fortæl nogle totalt dumme jokes. Adam, fortæl. Alle børnene nåede sikkert over vejen, undtaget Dory. Det var hende, der var fed Dory. Nej. Alle børnene kom sikkert ud af junglen, undtaget Bo, han blev lavet om. Nej, undtaget. Nej, det kan jeg ikke engang huske. Undtaget Amanda, hun blev voldtaget af en panda. Hvad kigger på mig? Hvad er de skrevet? Han skrev no Wes. You have a cape just like me. Yeah. Say hi to you. Alle børnene kunne svømme, undtaget Bente. Det var hende, de skulle hente. Alle børnene kom sikkert over vejen, undtaget Peter, han manglede en meter. Alle børnene kom sikkert over hundelorten, undtaget Dam, han fandt kniv og gaffel frem og sagde nam nam. De er så dumme, de der jokes ved alle børnene. Ser det åndssvagt ud, det jeg gør? Ja, det ser fucking åndssvagt ud. Nej, Adam. Jeg er en hacker, ja. Mit hoved, det fucker totalt. Hvordan ser det ud? Jeg skal se det på videoen. Det ser fucking dumt ud. Det ser sådan her ud, Adam. Adam, kig på mig. Adam. Fuck, det ser bare nice ud. Det ser fucking dumt ud. Og der er alle mulige andre, der kommer over og joiner os. Det var mig, der startede på det. Ja. Der er inde i mig, der er en Beijing Canadian inde i mig. Adam, en til de der dumme jokes. Alle børnene... Så er der en, der siger, stop it. Nej, alle børnene kom sikkert ud af skolen, da den brændte, undtaget... Nej, det giver ikke mening. Undtaget Bob, han troede, det ringede. Nej. Okay. Jeg har en joke. Nej, jeg har en historie, som jeg har hørt i fjernsynet. Det var en mørk og kold aften. Hold nu kæft, Minecraft musik. Adam, stå stille! Med musen? Ja. Okay. Det var en mørk og kold aften. Jeg var ude i skoven, og jeg kiggede ned i jorden, for at se, om jeg kunne finde nogle pindsvin. Men da jeg kiggede ned i jorden, så jeg en mand. Der var helt mørkt. Jeg lyver ikke. Han gik helt skråt. Jeg gik helt lige. Okay, nu starter runden. Han gik målrettet fremad. Jeg kom til at gå ud af serveren. Jeg gik også målrettet fremad. Og så var jeg nødt til at få ham til at gå som en dame, så jeg kunne nok ham lige ind i ansigtet. Runden startede lige om lidt. Hvorfor gik du ud? Jeg kom til en historie. Løb. Man har en dobbeltjump. Wow. Det kan jeg lige til at bruge. Fail. Jeg er allerede faldet ned. Jeg er så fucking dårlig til det. Jeg er pro, mand. Prøv at tænke, hvis man havde den der Noto Speed hack her.
Altså, Adam, prøv at tænke, hvis man havde det der Noto Speed hack her. Så kom man bare sådan, vroom, sådan løbende lige foran alle mulige, og bare fik fjernet det hele. Prøv at se, hvordan jeg løber. Jeg kan jo ikke se det, fordi jeg er på det øverste. Jeg faldt ned, jeg døde. Ej, fuck, du er noob. Nej, det må du ikke sige. Jeg løb jo bare sådan her. Og så jumpede jeg nogle gange, ikke også? Nej, jeg faldt ned. Jeg troede, du var helt død. Nej, jeg løber på det første. Jeg joker bare. Jeg løber op på det første. Nej. Fuck, jeg er på det allernederste. Jeg er på det øverste. Nej, jeg så godt, der stod i chatten, Maxiboy havde died. Der har du ikke set, der er 2, der hedder Maxiboy. Her er ej. Hvor der er? Nej, der er ej. Jeg er stadig op på det øverste, hvis du ved det. Nej, du er ej. Jeg kan se den der trykker tab. Nøj, fuck. Nej, jeg faldt ned. På YouTube. Hvad er der med YouTube? Ja, jeg var fandme tæt ved at ryge ned. Og nu er jeg på næst sidste lag. Ja. Og jeg er en af de 4 sidste. Jeg går bare sådan rundt af dem. Jeg er også med. Prøv lige at spectate mig. Jeg er ikke død. Jeg kan jo godt. Jeg ved jo godt, du er død. Jeg er ikke død. Er du jo? Nej. Jeg falder. Nej. Død jeg. Det har du været i lang tid. Jeg løber på det sidste lag. Nej, du gør ej. Jeg kan se dig. Jeg beaster det fuldstændig, mand. Hvad? Jeg er et beast til det her. Du er ikke bedst. Jeg er beast. Nej! Nej! Nej, du tog mit, nu faldt jeg ned. Nej! Jeg er helt sikkert, Adam. Det er rigtigt nok. Det er rigtigt, jeg er død, ikke? Nej! Fuck, jeg røg ned! Nej, jeg lever stadig. Ja. Helt Se, sikkert. du kan se mig på det sidste lag. Det aller sidste? Ja, helt sikkert. Der er du jo ikke. Det er jeg. Nej. Ja, jeg kan se dig. Du er ikke død. Der sker ikke noget med det under dig. Jeg kan også se dig. Det er bare sådan noget, jeg har donatet til serveren. Nej, du har ej. Der røg du ned igen. Jeg røg ned under det hele. Adam, jeg bliver ved med at falde. Okay. Jeg falder bare lige ned igennem det hele. Gør man? Ja. Hvis man bliver ved med at gå baglæns, ikke? Så falder man bare ned og kommer op igen. Adam, vi skal gøre det sammen. I believe I can. Okay, vi tager den igen. Ja, jeg vandt. Okay. Adam, vi tager den igen. Vi skal spille noget på Skywar. Hey, Skywar er så kedelig. Jamen, kom nu, please. Nej. Please. Nej, fordi så bliver jeg nødt til Der at er skifte. mega mange inde. Igen så stoppede den med at optage. Undskyld. Jeg er fandme ked af det, YouTube. Vi beklager meget, vi har nogle tekniske problemer. Jeg tror, det er hver gang Minecraft crasher. Så jeg skal nok prøve på, hver gang jeg lige ser. Du dræber mig igen. Du donater, og du kan ikke finde ud af at dræbe nærmest. Det kan jeg ikke. Det her, det er for godt. Det var tæt på. Der kom en Nikolajs kage. Kill stealer der. Nej, så, hvordan fuck kan han bare spawn lige ved siden af mig, så dræber han mig.
Dun, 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 dun. Da, da, da. Jeg kan ikke finde ud af at ramme. Da, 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 da. Nej, du slår mig ihjel. Du slår mig rent faktisk ihjel for en gang. Wow. Og jeg har et halvt liv, Nikolajs kat. Nikolaj, din fede ko. Dit fede dyr. Kig ham, ja. Kig ham, den. Jeg rammer ham. Farvel. Jeg springer ned i facet på dig. Hvad med dig? What? Så fløj jeg bare over til ham, og så han var lige foran mig, så smadrede jeg ham bare ihjel. Dun, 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 dun. Fucking hacker, mand. Jeg hacker ikke. Vælg YouTube, det gør jeg ikke. Nej. Wow. Ej, han dræbte mig. Hold kæft, du fandme gerne vinde det. Og hallo, alle sammen med Adam, han ligger faktisk på toplisten. Han er nummer 1 på den her server. Det er Ja, det vil jeg så også lige gerne have lidt respekt for. Ja. Får du også i en af mine videoer på skide lang tid. Hvad med dig? Hej med dig. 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 Nå. Well shit. Jeg forstår ikke, hvorfor den nogle gange bare sådan går ud af det. Nicholas! Wow! Okay, vi tager ham sammen. Wow. Jeg tager ham alene. Hvorfor er det, du dræber mig? Don't you dare kill me! YOLO! Smack! Fuck dig! Så var det der diamondsværd. Og så står jeg på 2 hug. Nej! Ron Miller! Jeg dræber ham der, Nicholas. Det er meget lort. Hvorfor gør du ikke det? Det ved jeg ikke. Her er YouTube. Jeg ved ikke, hvorfor de stoppede med at optage. Så jeg ved ikke, hvor lang tid vi lige mistede på grund af det. 5 minutter eller noget. Ja. I believe I can... Fuck, jeg faldt langt ned. Jeg nakker lige Adam. Jeg elsker bare min bue. Nicholas knæk. Please don't kill me. I believe I can fly. Aimbother! Nej! Ja, jeg fik dig, mand. Jeg nakker en, der har donatet. Jeg skal ikke sige, du må kun bruge svær, jeg må kun bruge bue. Ja. Jeg har et halvt liv tilbage. Så var jeg virkelig så god. Hvad? Nej, det er fordi, du skadede halvdelen af mig, ikke? Men så kom der sådan ham der Nikolajs knæk eller sådan noget, ikke? Og sådan, seriøst, jeg havde et liv, ikke? Eller et halvandet, eller sådan noget, ikke? Og så kommer han der Nikolajs eller knæk, eller hvad fuck han hedder. Og så kommer han hen, så nakker ham for hårdt, og jeg tager bare slet ikke nogen skade. Det lignede fuldstændig en ramper. Ja! Yeah! Jeg dræbte dem begge. Seriøst, man. Jeg bruger ikke våben. Nej, men ham der, jeg havde et halvt liv tilbage, og så kommer han der Nikolajs eller hvad han hedder. Og så døde han. Jeg røg lige ud igen. Epica! Jeg prøver at nakke dig uden svær. Jump! Jump! Fuck, du tager jo ikke nogen skade, mand. Din hacker. Du tager ikke nogen skade! Nej, det er fandme. Betty! Ja, jeg tvingte dig alligevel.
Vent lidt. Jeg skal vote. Jamen, brightness op. Fuck, der er fuld bright. Jeg er Fulbright på. Det er et mod, der gør sådan, at alting er lyst. Wow! Ramte jeg dig? Nej. Nå, Ramte jeg dig? nej. Det gjorde du. Altså ham der Nicolas Kvast. Skal vi ikke bare kalde ham for Kvask? Han er fucking noob til sådan noget her. Ligesom Adam. Slipper jeg over og puncher ham in the face. Punch. Fuck that lord. Okay, jeg må kun bruge guldsvær. Ja. Buttersauce! Ja, butter godt. Butter. Butter godt! Endelig. Jeg skulle gøre noget, så det blev lettere for dig. Hvad skulle du gøre? Skal chestplate ud. Og så min sko. Ja. Jeg har bedre svær end dig, men jeg har dårligere armor. Fuck, du hacker! Nej! Altså, når du spiller, ikke? Så kan man bare høre det der. Sådan virkelig, der bliver virkelig gamet hårdt. Er der en anden dernede? Nå, fuck, hvor er du? Fordi så mange pile, du har ikke. Ej, vent lidt, jeg vil lige se det. Fuck, det så grin ud. Det var sådan... Vil du have flere? Nej, måske. Men jeg får da lige Fuck, nogle man! point. Jeg får i det mindste nogle point. Der fløj lige en pil foran mig. Lord. Fik mig. I can swing my sword, my diamond sword. You cannot fight for my diamond sword, 'cause I am the Lord. My diamond sword. Hej Adam. Jump down. Down. Det er os og 2 andre. Jeg er fucking god til PvP, mand. Det er fordi, du hacker. Nej, jeg gør ej. Hedobrin! Pedobær. Det er serveren, der lægger af HC. Ja. Sådan, du stod bare sådan stille på et eller andet tidspunkt, så jeg nakkede bare uden, at der skete noget. Der var en Filmer du der. stadigvæk? Ja. Der er en, der hedder Ron Miller. Filmer du stadigvæk? Ja, filmer. Ho. Wow. Nej, så tæt. Ja. Se, hvad der står i chatten. Vi dræbte hinanden. Det var Vi har godt. filmet 26 minutter. 26 minutter er måske lidt mindre, fordi nogle gange cuttet af. Det er faktisk... Det bliver i hvert fald en lidt længere video. Hvad er du derunder? Den noob. Jeg kan ikke engang finde ud af at dræbe ham, mand. Ham der Nikolaj finder. Jeg dræbte jer begge 2, mand. Jeg påner virkelig til det her. Wow. Ah, fuck. Jeg kommer ned og springer lige ned i facet på ham. Så dræber han. Matt Miller! Spawn killer ham, mand. Eller Ron Miller, faktisk.
Wow, det er min, det der, det er min, han er min, din. Han var også min, fedt. Jeg forstår ikke, hvorfor den gør det der. Vi skal også lave noget hide and seek og... Den her episode er kun med PvP. Nej, ikke kun PvP. Ah! Du fløj væk. Ah! Like a boss! Like a boss! Nej. Ja, jeg mistede kun et halvt. Adam, jeg tror kun jeg mistede et halvt. Eller jeg mistede kun et liv eller sådan noget for det der. Det er dårligt. Du har sgu da donato. Du har diamond og alt muligt. Jabba the High! Jabba the High. Hvorfor helvede bliver du ved med at skyde efter mig? Din fede aimbotter! Det var mange der kommer en anden. Det er så mange fise, der er flæsset. Løber over og dræber ham der, mand. Hvordan kan han dræbe mig, når du har diamond og skyder med bue og pil og alt muligt shit? Jeg kan ikke ramme ham. Jeg fik ham! Gravel stewed. Adam, kan du ikke kigge en eller anden, bare for sjov? Jeg kan ikke dig. Nej, en anden. Men jeg kan kun kigge den, der har gjort noget. Så kig ham der, Ron Miller. Okay, jeg skal lige høre det. Hej, far. Hej så. Hej. Hej, hvad går det? Det går fint. Det er godt. Jeg skal lige bruge min computer i 2 minutter, og så har jeg købt noget til dig. Jeg har hernede, du vil komme og kigge på. Okay, hvor lang tid? 2 sekunder, det er ikke 2 sekunder. Nej, det er 10 minutter. 5 minutter. Okay. Ja. Hej. Så lige lidt. Hej. Ja. Christian, Mm? ringer til dig om 5 minutter, okay? Okay. Ja, YouTube. Der må jeg lige undskylde det lidt. Det var lige lidt problemer med Adam, hans far skulle bruge hans computer og sådan noget. Så jeg tror... Ej, mus. Så vi kommer bare til at spille noget... Survival game. Nej. Slash hoop. Og igen stoppede den med det der, for helvede da. Adam, kommer du? Adam. Kom nu, hvad til dig? Hej. Hvad skrev du til ham? Jeg skrev bare til, om jeg skulle gå. Altså, noget andet. Hej, jeg er blevet bandet. Er du? Ja. Hvad? Vent lidt, prøv lige at gøre det der skærmdeling. Hvordan vil du have til at gøre skærmdeling? Det kan jeg ikke. Det kan du da. Har du ikke den der skrivebordsversion? Nej. Har du ikke? Har du da Windows 8? Ja. Det har jeg også. Ja, jeg tror... Okay, her. Se. Okay. Okay, jeg prøver lige at vise skærmdeling. Det er der ikke noget, der hedder på Windows 8. Jeg har ikke Windows 8. Har du ikke? Nej. Okay, hvordan laver man skærmdeling? Det er sådan, mens du... Ja, sådan... Nej. Det er lavet med, mens du er inde på det, ikke? Mm? Så skal du trykke på
Der er sådan et plus, eller så er der sådan nogle streger, eller sådan noget. Eller du kører musen hen over skærmen, ikke? Og så er der alle mulige sådan facecam og mikrofon og alt det der, ikke? Ja. Okay, jeg har fundet ud af det. Kan du se min skærm nu? Men prøv lige at... Der plejer at komme sådan en, hvor der står, at du kan gøre det, eller sådan noget. Jeg kan ikke se din skærm. Jeg kan se dig, der strækker ud. Kan du se skærmdelingen nu? Nej. Man skal have skærm. Man skal have premium. Nå. Det plejer man ikke at skulle. Okay, prøv lige at ringe til mig op igen, okay? Ja. Jeg vil lige undskylde YouTube, at der er lige lidt problemer. Nej, det virker ikke alligevel. Nå. Venne, kan du ikke gøre det på din telefon? Jo, det er også det, jeg tænkte, men det er bare fucking dårligt internet. Nå. Okay. Ej, okay, jeg gæs. Filmer du stadigvæk? Ja. Så kan man lige se mig der, eller hvad? Jeg prøver den her server, den har ikke været længe på en. Hvad for en server er det, du spiller på? Et eller andet. Nej, den er dårlig. Vi skal ind på min server. I stor skærm. Ikke om I kan se det. Og så... Survival games. Virk nu mus, for helvede. Den restart. Join. Jeg må enten lige springe lidt frem i videoen eller sådan noget. Ja. Kom ind. Vi skal lige parkour. For helvede da. Og så... Ja. For helvede. Altså... Down. Nå. For helvede da. Stinker virkelig parkour. Okay, jeg vil bare løbe lige ind og se om jeg kan få en, og så vil jeg spurte væk. Hvis jeg ikke får en, så er det fint nok. Ja. Kom nu. Spiser lige lidt imens og venter. Okay.
gå for den der. Jeg skal bare spurte lige ind i den. Den. Ja, nej. Fuck, jeg fik ikke en skide, mand. Så skal vi bare lige herover. Så vi kan finde en. Så vi kan finde en herovre. Så tror jeg ikke rigtig, der er nogen. Den der. TNT. Vende. Team! For helvede! Ja, YouTube. Vi ses lige, når Adam kommer tilbage. Så hej.